Vi har skåret hul i en byld, der var fyldt med blod. Rokken, den sortplettede pigrokke, har i længere tid svømmet rundt med en bule under sig. Og den bule, det var simpelthen et hulrum fyldt med blod. Hvor langt den her bylden på vingen? Den sidder op mod gælderne, så den er ret... Altså, det er mere det, om man kan... Om den kan trækkes ud over kanten? Man har jo ikke noget at holde i, så det er lidt ligesom at holde på en skrællet mango, ikke? At den smutter. Så vejer hun så bare 80 kilo. Så. Ja. Jo, altså, det er jo et stort setup, når vi laver de her ting. Det er bestemt ikke noget, vi gør hver dag, og vi skal også være klar på, at der kan gå ting galt undervejs. Altså kranen, vi er nødt til at bruge kranen, når vi skal flytte rokker af den her størrelse. Og nede i den, der er et net, rokken godt kan være lidt bange for. Så i ugerne op til det her, der har vi simpelthen fodret rokken på nettet, sådan til at den har følt sig ret tryg ved det. Men alligevel, når dagen så kommer, så lige i dag, der ville rokken ikke rigtig svømme derhen selv, så der blev vi nødt til lige at hjælpe den lidt. Men prøv at hæve op, Thomas, ja. Og så skubber du den herover, ja, Mathias. Pas på halen. Pas på halen. Ja. Ja, det er meget godt. Ja, sådan der. Det er godt. Kan du komme under der? Den tager vi med. Op, Thomas. Det tager næsten 3 minutter, har vi i måltiden på at få hende op af vandet, ud over oceantank, fordi kranen kører så langsomt. Sådan der. Så ud i vandet. At hvis vi kan styre det, at hun ikke stikker af ud i oceantanken, så lige sænke hende ned, så hun får vand over gælderne, og får taget vægten af ved at komme i oceantanken igen i morgen, og så blive kørt i oceantanken. Så skal hun hæves op over. Så er hun op, altså den første fra hun er oppe og i oceantanken, det er 30 sekunder, og fra at hun er oppe og i benzopenen, det er et minut. Det tager et minut, det stykke der. Det er ikke noget problem. Okay. Det har vi det bedre med. Men det er sådan nogle indledende øvelser, som vi faktisk laver hele tiden. Vi laver rigtig meget træning for at forberede os på, når vi en dag skal have dem op, eller når vi en dag skal give dem medicin. Så det er hele tiden en del af vores tanker i hverdagen, at vi nok skal gøre noget en dag. Og så sådan en dag som i dag, så er der selvfølgelig sat meget op. Det er en hund, og det er den eneste hund her i tanken, og der er 3 hanner af samme art. Så de hanner, de slås lidt om hende og slås lidt med hende. Jeg kan godt lige tænke mig et par sikkerhedsbriller, hvis der er nogen, der kan. Det er jo en stor rokke. Den vejer omkring 80 kilo. Og sådan en pigrokke har en pik, og den pik, den er livsfarlig. Hvis den slår med halen, og den rammer ind i brystet, lige i hjertet, så kan man dø af det. Det var det, Steve Irwin gjorde. Så derfor sikrer vi os og sikrer vores arbejdsområde med rokken ved at simpelthen klippe pikken af, før vi går i gang med at skære i den. Først tag fat i spidsen, og så klipper du bagefter, så langt inde som muligt. Sådan der, ja. Sådan. Godt. Ja. Pikken er ligesom en negl. Den vokser ud igen. Så det er bare lige i de næste 14 dage, der kan vi arbejde sikkert omkring den. Og så om 2 måneder, hvis vi skal til den igen, så er vi nødt til at klippe pikken af igen. Den mærker det ikke. Det er fuldstændig som at få klippet neglen af. Men det er nogle forholdsregler, man er nødt til at tage sig, når man arbejder med dem. Det er arbejdssikkerhed. Ja, vi vil gerne have frisk vand. Der er sandsynligvis en hand, der har bidt sig rigtig godt fast i huden på hende. Og så er det ligesom ved brusken, at der kan gå noget galt, og så kan der komme blod ind mellem brusken. Jeg skærer nu. Vi starter bare med at skære her. Så var der frisk vand. Fedt, Thomas. Og sådan en rokke, det er jo en stor bruskfisk, fyldt med brusk. Den har rigtig nemt ved at få de her hæmatomer rundt omkring, altså blodfyldte områder i forbindelse med brusken. Og det er det, den har haft, og det er det, vi har behandlet i dag. Hvad siger du? Vil du have det vand derovre? Nej, det er meget fint. Den ligger rigtig godt. Tænker du, at skære et hul mere? Eller? Nej, den behøver vi ikke mere. Vi vil gerne se noget vand komme ned igennem gælderne. Tak. Skide godt.
Du holder lige saksen. Super. Sådan et stort hematom, når man tømmer det for blod, så er der også en risiko for, at der går en infektion i det bagefter. Det, man rigtig gerne vil have, det er, når det er tømt, det er, at det så gror sammen. Nu har vi startet med bare at tømme det, og så sy det lidt sammen, der hvor vi simpelthen skar hullet. Men det kan godt være, at vi er nødt til at skulle senere åbne, og så simpelthen tvinge vævet til at vokse sammen ind i, fordi det er sådan et stort område. Men det er vi lige nødt til at se tiden an, fordi vi vil gerne gribe så lidt ind som muligt, men det skal selvfølgelig også være noget, der giver mening. Så lige nu ser vi tiden an. Dyrepasserne ser til den, til rokken flere gange om dagen, følger med i, om den begynder at spise igen, og alt sådan noget, ser på dens ve og vel, hvordan den har det. Og så vil vi om en uges tid vurdere, går det så sådan, som vi gerne vil have, eller skal vi have den op igen og åbne og kigge en gang til. Man har det meste klar, men alligevel, så kan der ske ting, som man ikke havde regnet med. For eksempel i dag, der stoppede kranen med at køre lige, da vi skulle til at sætte rokken ned igen. Så tager man en kniv, og så skærer man rokken ned, så den kan komme ned i vandet. Lige i det tilfælde der, det kostede en vægt, en elektronisk vægt. Men sådan er det bare. Det er sådan nogle ting, der sker, som man er nødt til at gribe ind, når det sker. Nå, skide godt! Så kører vi! 7 i 12. Jeg klapper lige hænder med om 3 uger, når det kører. Om 3 uger. Ned. Men ikke længere væk. Ikke længere væk, Thomas.